Hej og velkommen til en video, som det er bare en landsøver. Så, men det her, det er bare, det her er hvor man starter. Ja, og så det er bare sådan et nice sted, kan jeg godt sige dig. Og det der, det er bare så en, der hedder Rasmus, det der. Goddag Rasmus. Det skal du også sige noget. Goddag Rasmus. Godt, så går vi ind i en portal. Den her. Men nu er vi her. Og så går vi ind i den igen. Og så er vi det her sted. Og her kan man så bygge. Hun er der. Altså, så kommer man ind i, hvor man bare kan bygge. Man skal bare lige have en grund. Og jeg har... nej. Jo, jeg har den her grund her. Det er min grund. Nej, det gider jeg nemlig ikke. Altså, jeg går ned i den her. Sting. Ja, det er nice. Det er så snart varme. Det lag. Jeg vil lige ud af serveren. Ja. Og det er den her server, den hedder 108.12.188.87. Det er det serveren hedder. Så I kan bare komme ind, alle dem der vil. Bare komme ind. Jeg kan jo lige skrive på min fælde. Og så går vi herop igen. Det er bare ikke hele tiden, når det duer. Det fanger. Jeg har også gjort sådan, så jeg selv ikke kan bygge. Så det var nu ikke lige så smart, men jeg kan ikke gøre sådan, så jeg kan bygge. Det var så smart. Ja, men det var bare det her afsnit. Og så vi laver flere afsnit. Hej hej.